Okay. For at vise, at den lille firkant er et kvadrat, skal vi vise, at dens vinkler alle er 90 grader. Vi ved, at alle trekanter er retvinklede, det vil sige, at de har en vinkel, som er 90 grader. Da der er 180 grader i en trekant, må de sidste to vinkler derfor tilsammen være 90 grader. Derfor må den ene vinkel svare til 90 grader minus den modsatliggende vinkel. Derfor må husliggende vinkel være den samme som den modsatliggende. Derfor danner de tilsammen 90 grader. Herved kan vi bevise, at vinkel x i den lille firkant er 90 grader, og da den er symmetrisk hele vejen rundt, det vil sige, at vi ganger 90 med 4, og derved kan vi bevise, at den lille firkant er et kvadrat, da det dermed giver 360 grader.